Vi er taget ud for at se på Aalborg Auto, der er stedet på Svendborgvej. Der blev voldsomt raseret af en brand tirsdag den 15. december. Branden opstod herinde i autoværkstedet ved 15.40-tiden. Indehaver Stig Andersen og mekaniker Knud Skov var ved at tømme den her Opel, vi ser på liften, for benzin, da en gnist antændte dampen og forårsagede en eksplosionsagtig brand. Vi nærmer os den port, som indehaver Stig Andersen til alt held nåede ud af, ligesom også hans marker Knud Skov nåede ud af en dør bagved, mens at hele gulvet stod omspændt af flammer. Det var ganske dramatisk. Heldigvis slap alle fra det helskindet.